Ja, jeg vil så lave Euklids bevis for Pythagoras sætning, som er, at i en retvinklet trekant, da a i anden plus b i anden lige med c i anden. Så ja, vi har en retvinklet trekant her, og ud fra den har vi lavet 3 kvadrater. Og i vores bevis, der bruger vi sætningen, at hvis man har et parallelogram, og du har en trekant med samme højde og grundlinje som parallelogrammet, så er parallelogrammet dobbelt så stort som trekanten. Så først vil vi finde arealet af firkanten ud fra B. Så vi trækker en linje fra E til B her. Og der har vi så trekanten AEB. Og den har så samme højde og grundlinje som parallelogrammet. Og derfor kan vi sige, at første firkant er B i anden. Ja, det samme gør vi så med en streg fra C til F. Og laver så trekanten ACF, som har samme højde og grundlinje som AEB. Og her kan vi så se, at denne firkant også, altså denne firkant, også er B2. Og så det samme har vi så gjort med A i anden og A i anden. Ja, og kvadratet af C2, som er den store her, er sammensat af B2 og A2, og der er i sætningen AN plus BN er lige med CN.